vi i Chile. Vi er lige kørt over grænsen. Og nu skal vi hen til immigrations et eller andet. Kontoret, ja. Så skal vi have fået stemplet vores pas. Vi har nu er vi blevet udstemplet af Bolivia. Og så skal vi køre derhen nu. Nu er vi kommet til Chile, og er kommet til en lodge i grænsebyen. Og vi har fået vores værelse, og det er rigtig fint. Så sover vi derinde. Nu sidder vi på en bænk her i San Pedro de Atacama og spiser nogle kæmpe empanadas. Og det er vildt dejligt, fordi vi kommer ned til varmen. Jeg ved ikke, hvor varmt det er nu, men altså, det føles bare som 20 grader eller sådan noget. Så man kan sidde i t-shirt, og det var vildt dejligt, vi har gået i tykke sweatre og sådan noget i mange dage efterhånden. Godmorgen og velkommen til den her vlog. Første vlog fra Chile. I dag der, er vi faktisk lige på vej ud af døren lige nu. Fordi vi skal ud til nogle varme kilder, så der kommer en taxa hen der også lidt. Og så i aften tror jeg, vi skal ud til noget, der hedder Moon Valley. Vi er ankommet til Hot Springs, der er lige hernede. Her skal vi bade nu, det er en af de varme kilder. Der er mega mange den vej, mega mange den vej, og så har vi taget den her, den tager vildt fed. Vi bader en kilder her, det er mega fedt. Vi har lige fået selskab nu, men altså vi bader hernede, det er så mega fedt. Det var lige hernede i badet. Det er tropisk med de der små. Ja, det ser meget flot ud. Okay, lige nu der står vi noget ud i en, vi er på vej til sådan en månedal, og vi skal ind i en salthule mine lige om lidt. Ja, vi er kommet hjem fra de varme kilder, og vi er nu på sådan en anden tur med sådan en her bus. Ja, det er meget fint. Det er salt. Og det er det helt gennemsigtigt. Det er ret sjovt. Alt det hvide deroppe, det er salt. Det er ikke meningen, man skal klatre rundt i det. Så skal vi så herop nu. Super. And all this area was completed of water. But all the rolling hill, when they start to growing up, they start to set. Så er vi nede i toppen, og det er virkelig flot. Og så er vi nede i ørkenen. Så kommer vi ned til de tre Maria, altså med lidt fantasi, kan man vel godt forestille sig det. Så imponerende, jeg ved ikke om det er. Det er mere landskabet her rundt om, der er flot. Så er vi så kommet til Death Valley i stedet for Moon Valley. Det ligner lidt sådan, men det er også meget flot her. Så skal vi sige farvel til det her sted. Vi boede lige herinde på Quilla. Men i dag der skal vi få tiden til at gå ind til klokken 6:30, hvor vi skal med bussen til Santiago. Og den skal vi så køre i 22 timer. Så er vi lige kommet ind i en kirke med et ret flot loft. Det er et ret sjovt loft i hvert fald. Jeg har taget et eller andet kaktus træ. Nu sidder vi lige her med i byen, hvor vi har været så mange gange og spiser nogle is. Vi har lige spist noget frokost for lidt tid siden. Det smagte rigtig godt. Inde på en eller anden restaurant, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Eller noget. Det mættede sygt meget. Ja, det mættede sygt meget. Noah, han har fået en ven. De leger herovre. Ja, jeg så baby. Kommet ind i bussen, og vi sidder på Karma, det vil sige luksussæderne. Så dem, de andre er ovenpå, det er nemlig en dobbeltdækker. Og vi har fået, hvad har vi fået? Puder. Ja, og det er egentlig meget fint. Hey, nu kan du lige tage den internt, mens jeg filmer det. Det er ikke en pose, du sagde, der var fra. Det er i hvert fald tæt på.